Hej smukke mennesker, jeg er velkommen tilbage til en ny video. Hvis du gerne vil med er, så halløj, halløj. Mit navn det er Anne Arsson, jeg er 20 år, og jeg bor i Thailand. Lad os ikke snakke så meget, vi skal jo synge, og jeg håber, at I vil synge med i denne her video. Fordi det er tid til sangen, du har glemt part 9. Smerte, oh, oh, oh. Blev din natte i min hjerte, hvor månen smakker lys. Blev din natte. Med for jeg står et billede på min bord, og jeg vil ikke om mindre. Du er en mærkelig glemmer, som du har lige at brænde mig ned. Tag mig, så vil jeg danse med dig. Danse i måneskin, lige så tæt kim mod kim. Vi lukker med. Den har jeg sunget en million gange med min søster. No. Vi sang den altid, da jeg var lille. Er I klar til at kalde det kærlighed? Kald det kærlighed, så kald det lige, hvad du vil. Fortæl mig ikke, hvad jeg skal og bør. Fortæl mig om dig selv, hvis du tør. Og giv en chance ved at tale, før du går. Præcis. Lyset brænde, og lad min dag. Som musse stille og virker ubeskriveligt lille imellem dine mange sjove dyr. Men i drømmelejen finder vi to vejen ud mod nye eventyr. Ej, jeg ved ikke, om jeg kan huske den her sang. Det er mig, der står herude og banker på. Sig, at det er okay at lukke. Den her sang, men den er alligevel fra 2010. Den er 8 år gammel. Hvad sker der? Derfor jeg synger. Sådan nogen som os,
for den kæreste havde jeg tænkt skulle være dig. Så sat dig i lidt billig ved at dø. Så der kom, før vi ventede dem midt om natten. Så mig og min baby, vi var på den igen midt om natten. Og der kommer stridserne med lappe på besøg igen midt om natten. Tusind tak fordi du så med. Jeg håber at du kunne lide videoen. Og husk at give et like, hvis du godt kunne tænke dig en part 10. Oh my goodness, en part 10, ja tak. Så håber jeg at I alle sammen som altid har det pisse fedt og amazing. Og så håber jeg at vi ses i min næste video. Hvis du er ny, så subscribe down there for at være med i familien.